Hallo alle folkens. Velkommen til Mr. Fortings YouTube-kanal. Det er mig, som lærer Mr. Forting. Og wup wup, vi skal have sådan en lille vlog mere. Så jeg lige og får noget morgenmad, som klokken er faktisk ved at være et. Det blev lidt langt i går. Jeg tror, vi kom i seng ved 4, og så sov vi nok ved 5-tiden, tror jeg. Så det er godt nok, men i hvert fald lørdag plejer altid bare lige at sidde og få noget morgenmad sådan op ad middag eller andet. Og nu skal vi så lige ud i det her snevejr. Nu vil jeg have noget mad til katten, og så skal jeg lave noget, at vi skal have købt nogle pomfritter og sådan noget. Så har vi en hulens masse pant, vi skal have med. Så det skal nok blive godt. Og så planen lidt, når jeg kommer hjem, så vil jeg begynde at lave noget serie. En Minecraft Let's Play faktisk, har jeg sat mig for. Faktisk i sidste uge, der brugte jeg faktisk 3 aftener på at lave 3 episoder, men dem har jeg sgu valgt at placere, fordi det er simpelthen, jeg er bare ikke tilfreds med, hvordan jeg har optaget det og alt sådan noget. Så det skal jeg gøre ordentligt i dag, tænker jeg. Og ja, så ellers så står den på, at vi skal lave noget madvideo i morgen. Med en kylling burger video jeg har lavet på streamen, så der skal nok blive noget at se til. Så ja, nu vil jeg da i hvert fald lige have min mor en kaffe, og så en bit rundstykke her. Tak for at du kom. Yes, men der er sket rigtig meget siden, at vi sidst så, som I kan se her, så har jeg fået købt sådan en green screen. Og når der er sådan, jeg ikke skal bruge den mere. Bum, så er der ikke green screen mere. Og det er totalt nice, fordi når der er sådan, jeg sidder og streamer, sådan, så slipper folk for at se på den her bare hvide væg, som jeg aldrig nogensinde har fået noget sådan hængt op eller et eller andet. Det var lidt meningen, jeg ville have sådan noget. En rumdel af en eller anden art, det har jeg bare ikke haft, så hverken tid, overskud eller penge til at investere i. Så sådan er det nu engang. Ellers så, det er jo ved at være tid siden, jeg har fået et Stream Deck, det fik jeg vist, jeg tror det var sidste jul af min kæreste faktisk. Og så har jeg fået den her i år i julegave af min kæreste, LG 27-tommer gaming-skærm med 144 Hz og alt sådan noget, og nu har jeg altid bare spillet på sådan normale skærme, kan man sige. Jeg kan virkelig godt mærke en forskel, når det er sådan, at jeg sidder og spiller på nogle spil. Så det var lækkert, jeg tror bare godt, som fik den på guld, faktisk. Det var bare win-win. Så det var meget fedt. Ellers så til greenscreen, der har jeg fået investeret i en keylight her, og jeg går lidt og tænker på, at når der er sådan, at Twitch nu igen kommer med en udbetaling, så tror jeg altså, jeg bestiller en til over til den anden side, fordi som I kan se, så har jeg sådan en hjem og fix arkitektlampe, der smider Philips Hue-lys op på væggen, som der så vender tilbage til green screen, og den kan bare ikke levere samme antal lys som det der, og Elgato selv, de anbefaler også, at man har 2 problemer, bare de koster sådan like 1500-1600 kroner eller et eller andet, så. Men heldigvis så er det noget, man kan sådan trække fra, så det vil sige, at i den anden ende, så kommer jeg jo så ikke til at betale så meget skat, kan man sige. Fordi at det er jo noget, jeg bruger til at generere den her indtægt, men det er en masse termer med regnskab og revisor og alt muligt, så det skal vi ikke længere ind på. I hvert fald, hvad har vi? Jo, men jeg har jo også den her gamle Sony A5000 spejlreflekskamera, som jeg sådan set bruger som kamera, når jeg sidder her ved computeren. Har aldrig rigtig faktisk været sådan en kamerabruger. Jeg har faktisk altid brugt min telefon eller GoPro-kamera, når det er sådan, jeg har sådan lavet de her vlogs her. Og det er fordi, at telefonen, den har jeg altid med mig, så det er sådan, at nu sker der noget, så er vi klar. Hvis jeg skulle gøre det, så kunne jeg ikke lave content, tror jeg, hvis jeg skulle have fat i mit kamera hver gang, for jeg går aldrig med. Kommer jeg så, det er fucking bøvlet at gå med, men det er jo, altså det er jo sådan lidt om hvordan man har vendt sig til at begære sit kamera for eksempel. Men jeg tror bare, at jeg er den type der siger, så nu vil jeg ud og nu vil jeg lave noget for eksempel, og så sker der ikke noget. Det er sådan lidt. Så er det lidt nemmere at hoppe i telefonen. Og den der.
Men ja, men sådan det, og så lidt omkring mine tilføjelser til mit setup. Det er faktisk ved at være rigtig godt, det er sådan mangler nu, tror jeg. Det ved jeg faktisk ikke, hvad der skulle være. For altså ikke andet end det der lys der, faktisk. Og ja, så ellers bare noget pynt og sådan noget. Så det er mega fedt. Så er klokken lige rundet. Ja, den runder i hvert fald 3 lige om lidt. Så det er jo sådan set fedt nok. Jeg har lige været over og få pantet lidt. Det blev til sådan 100 lars eller et eller andet cirka. Og nu mangler vi sådan set bare at få købt det sidste ind til noget pindebøf, plus at jeg har forhørt mig lidt om en opskrift, fordi den er ikke til at finde på internettet. Så nu må vi se, om mit netværk det ligesom kan hjælpe mig lidt. Det kunne være meget lækkert. Ellers så mangler vi lige at skulle ud en tur til Holstebro Bronx ud i Maxis uge, fordi var en tid til, så hun har ikke så meget vådfoder, og det kan hun rigtig godt lide. Ja, nogle gange så sætter hun sig ved sin madskål, og så miau. Så betyder det, jeg vil gerne have mad nu, og det skal ikke være det der tørre stasis hver for mig. Nej, det gider jeg simpelthen ikke. Jeg vil have noget vådfod. Så det er godt nok, så det skal hun også have en gang imellem. Så det er jo sådan set fint nok. Ellers ja, det sneer stadigvæk herude, så det er lækkert. Sådan set. Så længe man ikke skal ud og køre bil. Så det er jo sådan set fedt nok. Så har jeg lavet lidt om på planlægningen, fordi vi tager først i Maxis uge i morgen og sådan noget. Så nu går vi ud i snevejr. Og så laver vi lidt timelapse og sådan noget. Og så skal vi lige op i Netto. Og så skal vi lige have nogle ting til aftensmad. Så det bliver fucking hyggeligt og sådan noget. Så vi ses lige om lidt. Jeg har faktisk 2 jakker på. Og alt muligt, fordi det er så koldt udenfor. Og så, jeg ved ikke hvorfor. Jeg har altid været sådan, det ved jeg ikke, fordi jeg sådan er specielt køn med hue eller hat eller noget. Men den her hue, den har jeg bare gået med lige siden jeg fået den. Og det var den sidste år i december, tror jeg. Så den er fucking god. Så der er sådan, du ikke er en hueperson. Prøv det i det kolde vejr her, fordi det er dejligt at holde ørerne varme og sådan noget. Ses om lidt. Yes, så er vi tilbage fra at have været ude at handle og ude at handle og gå tur. Og der var utrolig mange, der sådan var ude at kælke og gå tur og alt muligt. Og jeg havde pakket min telefon på min selfie-stang sådan ind under mine 2 jakker, så det var sådan lidt bøvlet at få fat i. Men også bare det, når det er sådan, at man går ud i offentligheden og går med sådan en der, det har det sygt nøjere med, at folk sådan kan se der. Så det er sådan lidt, så det blev jo ikke lige til nogle clips og sådan noget, men det tror jeg bare, det er noget, jeg skal arbejde lidt med at være lidt ligeglad. Så skal vi ikke bare sige, det heldige er ikke daily vlogger måske. Men vi var så også lige op i Netto og fik købt lidt snack til i aften og lidt til aftensmaden, fordi vi skal nemlig have en lidt lokal ret faktisk. Det er noget, som der er blevet opfundet hernede på den glade pingvin, har jeg ladet mig fortælle. Og det er noget, der hedder pindebøf, og det er svært at finde den rigtige opskrift, den holder de godt nok tæt ind til kroppen, folk. Så jeg prøver at se, fordi nu har jeg skrevet til min søde og rare tante, og hun har simpelthen delt deres opskrift, som de laver noget ved dem, så den vil jeg prøve at se, om vi kan kreere her. Måske gør den lidt bedre, måske. Men i hvert fald, pindebøf, det er sådan noget kød, der er skåret i stumper. Og jeg er så heldig, at jeg har sådan nogle Angus Ribeye Steak fra mit arbejde af, som jeg har købt. Til en god pris, selvfølgelig. Og dem regner med, at jeg lige får choppet op. Og så skal de ellers bare på panden i sådan lidt marinade. Eller marinering, kan man sige. Og så varmer vi nogle pomfritter i ovnen, fordi vi har ikke sådan en airfryer. Det gad vi da sygt godt at have. Til at lave de her pomfritter. Har noget bearnaise sovs, og vupti, så har du faktisk en god gang pindebøf. Så det skal vi have sådan lørdag aften her. Så skal vi bare whoop, se at komme i gang med at lade dem med. Sådan, så har jeg lige fået finpudset de her bøffer, og man kan nok ikke anbefale ribeye, fordi nu for eksempel vi er meget som fedtsky herhjemme, så vil sige, at alle de her stykker med fedt, dem har jeg simpelthen taget fra, og det har jeg så, altså det her, det er jo ikke ret meget ved, så dem har jeg simpelthen taget fra, men vi har heldigvis nogle filéer, som vi har lagerhotel på,
Ude ved den gamle, han har sådan en kummefryser, så jeg tror, at næste gang vi skal lave det, så bliver det sgu nok sådan en, vi ordner. Men i hvert fald, det blev til en rigtig god stykke her, så putter vi op en skål. Sådan der. Og det her, det skal sådan set bare ud, så det er sådan set lækker nok. Så det vi skal nu, det er, at vi skal have marineret dem lidt i den marinade, som min kæreste står med bag kameraet. Rugti. Og som sagt, vi ved ikke, hvordan det smager endnu, så det skal vi lige have fundet ud af. Det kan være, der kommer en video en anden dag, hvor vi fortæller, hvad vi putter i, og må vi se. Tæller ned her. Vi skal lige have det hele med. Det er god sovs, siger vi. Så. Sæt. Altså, jeg tror faktisk også, man kan også bare, hvis nu du har en favoritsovs, i en supermarked af de her barbecue nogen, kan man også i bund og grund bare bruge det, tror jeg. Sådan det. Men nu må vi se. I hvert fald, nu ligger det i hvert fald lige at soaker her. Så nu tager jeg lige og drejer lidt rundt her. Sådan så alt kødet, det bliver dejligt marineret her. Det er vejen rundt her. Sådan der. Og så skal det sådan set bare ligge og soak lidt, og så ryger det op på en pande, og så skulle det faktisk godt smage rigtig godt. Så tror jeg faktisk, de er ved at være færdige, de her... De her finde bøffer. Det er faktisk utrolig nemt, og det har jeg faktisk troet, det var så nemt, det havde. Men det fungerer meget godt. Vi er lige i gang med noget bernæs her, og så har vi nogle kartoffelbrød herovre, der er ved at... de er også ved at have dem. Dem har vi jo selvfølgelig saltet lidt. Vi har det sådan med, at vi putter i en pose, og så putter vi nogle sådan noget, som det kan være oregano eller basilikum, salt. Så ryster den, ja. Og så danser vi boogie-woogie og drejer lidt omkring og sådan noget. Det er fint nok. Men i hvert fald, det ser rigtig lækker ud. Altså, hvis man lige kan se her, hvordan de bare står og hygger. Det er simpelthen, vi har lige smagt på den marinade, som min kæreste lige har stået og lavet, og den er faktisk rigtig god. Så jeg er faktisk lidt spændt på selve retten som helhed i hvert fald. Så ja, det eneste vi sådan set mangler, det er sådan set bare, at det skal blive færdigt. Så bliver det lige samlet sammen, og så er der ellers bare mams, og så tror jeg, at jeg går i gang med at kreere en let's play. Og så vil jeg bruge nok hele aften på det i dag, og så i morgen, når det er sådan, at vi er færdige med handletur og alt muligt, så tror jeg, at jeg fortsætter der. Så ja, nu må vi se, hvad det bliver til. I hvert fald, hvis det kommer, sådan noget. Så er der mams, og det bliver en meget god portion, synes jeg selv. Prøv lige at se her. Simpelthen de her kødtern, sovs, og så skal man selvfølgelig have bearnaisesovs on the side, og der har vi lige sådan nogle fine firkantede skål her. Så det der sker, det er, at man tager en pomfrit. Rigtig sprøde. Nu må jeg gøre det med et stykke kød her. Med en kniv og gaffel, selvfølgelig. Oh my god! Det er fucking godt, det her! Man blev da lidt dårlig svin, at spise det der, men hold kæft, det smagte godt. Hold da helt op. Jeg havde ikke troet, at vi kunne formå at lave sådan en sådan marinade, men det kunne vi. Så det var eddermænden godt. Jeg tror i hvert fald, det var godt, at jeg lige tog fat i min tante, for ligesom at få bekræftet den her opskrift her. Så det var godt nok. Så nu har jeg lige stedet og slået lidt mave, og så noget, der faktisk kunne noget tid, fordi det er sådan, man så bliver virkelig sådan helt døsig af at spise så god mad, men det der kød der, det er altså heller ikke, det er satme godt. Det, altså når det er sådan, vi normalt køber bøffer nede i supermarkederne og sådan noget, så kan jeg snilt spise en 2-3 stykker for eksempel. Men når jeg får noget kød med hjemme op fra arbejde af, så kan jeg knap nok spise så meget. Jeg tror bare, det er lidt forskel på kvalitet og sådan noget. Så det var altid super lækkert.
Men i hvert fald nu vil jeg i hvert fald sætte med, og så vil jeg begynde at prøve at finde ud af, hvordan jeg skal opbygge den her Minecraft Let's Play. Og jamen, så håber jeg på, at jeg kan lave noget, som I måske har lyst til at se. Godt nok de sidste par gange, jeg har prøvet at lave Minecraft, så der har ikke været sådan super meget interesse for det. Men hey, det kan jo være, at, at det her det er gang, fordi der er eddermame sket meget i Minecraft siden sidst, jeg lavede noget. Så whoop, jeg vil tage i gang. Så er det med dem nogle søndag, og Danmark er VM-finalen i håndbold og sådan noget. Så de spiller her klokken, jeg tror det er klokken 5-6 eller et eller andet. I går der blev det til en enkelt episode, jeg fik optaget, og den havde jeg faktisk tænkt mig på, når vi lige er færdige her med at skal ud, og vi skal lige handle lidt ind, så skal vi have noget foder og vådfoder til mispigen, der sidder og spiser lige nu. Er du sulten? Så regnede jeg med at lige at få klippet det stille og roligt, fordi jeg er stadigvæk ved at tilvende mig det her nye redigeringsprogram, fordi jeg har været så dum svin og meldte mig op til Adobe Premiere Pro. Og det må godt nok sige, den første blog, jeg redigerede med det er sådan helt holdt da helt kæft. Altså, det er godt nok lidt anderledes, end hvad jeg er vant til, men det er vel også bare en vanesag med hold kæft, mand, noget lækker software, plus renderingstiden i det. Det var jo over dobbelt så hurtigt. Det er helt åndssvagt. Så det skal jeg lige have ind i fingrene. Så det gælder om at skrive en masse video. Og så ellers bare give mig selv nogle mål og nogle øvelser, hvis man kan sige det sådan. Fordi det er det, der er så rart med sådan noget ting. Der findes et hav af guides på nettet, så det er faktisk lettere end nogensinde før at selv lære sig sådan nogle ting her. Så det er jo, kun cool nok. Når vi snakker om det her med at selv lære, så sådan noget som Excel for eksempel, det er noget, jeg bruger rigtig meget op på mit arbejde. Og jeg har noget kursus for lang tid tilbage med Excel og sådan noget, men faktisk det, som jeg bruger, det har jeg faktisk lært mig selv inde på kontoret derinde. Og det, hold kæft mand, det benefit er hårdt for. Det er også det, som vi siger, det er faktisk en af mine spidskompetencer i den stilling, som jeg er. Det er nemlig, at jeg kan det her med computer og Excel og have styr på sådan noget. Så det er cool nok. Altså noget af det, jeg sådan faktisk, nu snakker vi om i sidste vlog, vi skulle lave sådan en eller anden løsning. Der har jeg faktisk et rigtig godt eksempel, fordi vi har nogle kunder i Finland, som der skal have deres varer igennem et speditionsfirma i Tyskland. Og der skal man være sådan rimelig præcis med, hvad det er for nogle varer, vi sådan set sender ud sådan med vægt og antal kartoner og alle sådan nogle ting der. Og i gamle dage, der skulle de sidde hver gang og så finde ud af, hvad er det for et produkt, vi har. Ja, den vejer det, så skal vi lige regne det ud. Og, altså det kunne godt tage en kvarter 20 minutter og simpelthen at regne det her ud for ligesom at lave den her booking. Det har man, altså i mine øjne, så har man ikke tid til det. Så det jeg gjorde, det var, at jeg tog alle de varer, som vi plejer at sende til Finland her, satte jeg op i et Excel-ark, og så skrev jeg ud, med hvad den vejede, hvor mange kolli der var på, og hvor meget der er af kolli på, altså kartoner på en palle. Så det jeg sådan set skal gøre, når det er, at jeg skal booke, det gør jeg, altså den bliver afhentet om mandagen, og jeg skal booke om senest fredag. Så om fredagen, hver morgen, så går jeg ind og ser, hvad skal der afgå på mandag. Nå, det er 270 kolli, og det er, at den var, den var, den var. Nå okay, så 270 delt på de forskellige varer, jeg skal have. Så regner den ud med, jamen det var det der, det fylder det der, og det fylder det der. Nå, okay, så kan jeg bare tage det ind i booking, og bum, så er jeg videre. Det tager mig 3 minutter, i stedet for det her kvarter 20 minutter, som det ellers var, man skulle sidde med lommeregner. For eksempel, sådan en ting er Excel fucking god til, og det er jo så noget. Altså jeg vil mene, alle de kan finde ud af det, hvis de først lige får 5 minutter til at sætte sig noget. Så ja, der var lige lidt af det, som jeg snakkede om i sidste vlog, som vi lige fik krøllet ind her, så nu vil jeg til at komme videre i dagens tekst, og det er stadigvæk snevejr udenfor, men jeg tror faktisk vejene, de er sådan set været rent, fordi solen den skinner, fuglene synger, og det er snart februar. Så har vi været inde og
ja, købe noget vådfoder til katten. Og jeg kunne ligesom se i min sidste vlog, der var der en, der faktisk pointerede, at den Adidas, jeg havde, som der faktisk fucking fed, skulle jeg lige sige, meget behageligt at gå med og sådan noget, den er faktisk ikke godkendt til at holde de her godkendelser, som dem her, de for eksempel har. Så den har jeg simpelthen den har jeg smidt ud. Jeg synes virkelig, det er åndssvagt, at man laver så et produkt, og så den ikke sådan er godkendt til det, som den sådan set skal bruges til. At det faktisk bare er fashion. Fordi når der er sådan, at man hører ordet mundbind, for eksempel, så vil jeg jo mene sådan, nå okay, men så må den jo være godkendt. Men det havde jeg sgu ikke lige tjekket op på, så det er min fejl. Men den er i hvert fald, den er væk nu. Og så må vi jo ligne sådan en bitte doktor her. Så vi skal tage ind og operere nu. Så det bliver skide godt. Men nej, turen den går mod Struer, fordi vi er i Holstebro lige nu. Og så skal vi ind i den nye Netto. Jeg tror faktisk, det er en af vores yndlingsforretninger nu i Struer. Den er virkelig blevet lækker at gå i. De er helt åndssag. Så og der skal vi lige have nogle små ting til i løbet af ugen. Vi skal have noget... Hvad fanden var det, vi skulle have? Jeg skal have noget kylling i karry mandag, tirsdag. Og så skal vi have noget spaghetti kødsovs, det skal vi have onsdag, torsdag. Og så fredag, der snakker vi lidt om at have sådan noget rugbrødsdag eller et eller andet. Og så ja, på den måde, så slipper min kæreste for at lave mad sådan hver dag. Så kan hun gøre det sådan hver anden dag. Ja, det smager jo godt, og så er det også lidt billigt, når man laver sådan lidt større portioner og sådan noget. Så det er meget lækkert. Så ja, nu vil vi i hvert fald tage i gang. Og så må vi se, om det her rystede. Det var faktisk lidt en test, for jeg sidder faktisk og holder den helt lige nu. Altså med min højre hånd, det er min venstre. Det er, hej. Altså. Så ja, let's go! Det er nogle timer senere, og jeg har sat lige her det sidste stykke tid og fulgt med på VM-håndbold, fordi der er jo VM-finale her om en små 18 minutter og 48 sekunder. Og jeg har ikke rigtig fået set håndbold her, eller i hvert fald VM-turneringen, så det er faktisk rart nok, lige der lige kommer sådan sammendrag af alle de vigtige kampe her. Der har godt nok været nogle spændende nogle, så jeg fortryder lidt, at jeg ikke valgte at se den live, men det skal nok blive spændende. Vi håber på, at Danmark tager VM-trofæet hjem endnu en gang. Og ellers så sidder jeg lige og leger med det her redigering af den episode, jeg fik optaget i går. Og der er lidt, jeg tror, jeg har lavet lidt for meget af sådan nogle tredjepersoners ting. Så det tror jeg, jeg skal tænke lidt over, når jeg optager episode 2. Men nu må vi se, hvordan I reagerer på den, når jeg ligesom får smidt den op. Så det er sådan set det. Ellers sådan set sidder bare og venter på, at vi får lavet noget mad og skal se noget håndbold. Og så må vi se, hvordan der ledes det hele aften kommer til at forløbe. Jeg håber lidt på, at jeg kan nå at optage en episode nummer 2 i hvert fald. Det var lidt en plan. Så ikke noget nyt herfra. Men vi er lige ved at få lavet noget mad der i ovnen lige nu. Og så er det sådan set meningen, at vi bare skal spise, mens vi ser det her VM-finale. Jeg synes sådan lidt, det er meget ligehold. Vi kan godt være som skandinavier, være stolt af, at vi kan mødes i VM-finalen og spille så tæt her. Jeg tror på, at det bliver en god kamp, det her. Nu må vi i hvert fald se, men i hvert fald, der er mad lige om lidt. Yes, der er halvleg i håndbold, så vi har lige fået spist og sådan noget. Det var dejligt, jeg fik sådan en gang boller i karry. Det kan jeg godt lide. Det er dejligt. I hvert fald, jeg tror, at jeg vil over og se håndbold igen, for det er ved at være i gang. Og så håber jeg på, at vi ses, når det er sådan Danmark. De er verdensmester. Der står 13-13 lige nu, så det er faktisk rigtig spændende. Men tusind tak, fordi I så med. Og husk nu, hvis sådan, I kunne lide det især, så giv det lidt like. Hvis sådan, I ikke kunne lide det, så giv det lidt dislike. Men husk lige at skrive ned i kommentaren, hvorfor I disliker. Fordi så kan jeg nemlig bruge det til noget. Så kan jeg nemlig gøre noget ved det eventuelt. Og så kan vi begge to leve lykkeligt til vores dages ende. I hvert fald, tusind tak, fordi I så med. Indtil næste gang. Hej hej.